Vinderen er FC Falster. Jeg hedder Daniel, og jeg er 15 år. Jeg hedder Mads, og jeg er 15 år. Og jeg hedder Malte, og jeg er 14. Vores initiativ var altså at starte en ny fodboldklub, hvor dem, der godt kunne lide at spille fodbold, men ikke havde lyst til at tage det så seriøst, som det var i alle andre klubber, kunne komme til vores klub, og så hygge os og bare have nogen, der hygger sig sammen med. Ha' et godt fællesskab. Og få spillertid, selvom man måske ikke er den bedste på holdet eller i klubben. Og der er plads til alle, det er det vigtigste. Det at vinde årets igangsætter, det betyder alverden for os. Det betyder, at vi ligesom bliver anerkendt for vores arbejde og det, vi har sat i det. Og det giver bare sådan, ja tak, nu skal jeg bare gå all in og gøre det endnu bedre. Det, at vi har fundet 15.000 kroner, betyder, at vi kan altså renovere vores campingvogn, som er vores klubhus lige nu. Altså få nogle nye vinduer og sådan noget. Og altså, vi skal bruge pengene til at lave en afslutningsfest, hvor vi kan byde alle nye medlemmer velkommen. Så de kan få en god start. Og have nogle pølser.